Satnam. Velkommen til. Jeg er lige rykket lidt tilbage her, fordi i dag på vores femte dag af Kundalini Yoga Challengen, der skal vi lave et yogasæt, hvor vi skal stå op. Så det er et rigtig dejligt yogasæt med fokus på fordøjelsen. Så du får masseret din mave dejligt, og din rygsøjle bliver også masseret, især her kring den nederdel af rygsøjlen. Og samtidig så får vi også arbejdet på lidt mobilitetstræning af vores skuldre, fordi vi skal holde armene i bestemte vinkler, når det er, at vi får twistet kroppen. Det er et meget simpelt yogasæt, meget simpel kriya, vi skal lave i dag. Den hedder Healthy Bowel System, så sund fordøjelsessystem. Den arbejder også på det første chakra, og det kan man sådan set sige, det gør man altid, når man arbejder med fordøjelsen, fordi fordøjelsen er også vores eliminering, og det er især rodchakraet. Når vi har et sundt rodchakra, så er vi også i stand til at give slip på en sund, tryg og ubesværet måde. Så det handler ikke kun om det fysiske fordøjelsen, at slippe den og have en sund fordøjelse. Det handler også om at kunne give slip på følelser, at få dem hele vejen ind igennem fordøjelsesprocessen, og få det nedbrudt og følt og mærket, og få det givet slip på det. Det handler også om indtryk, vi tager ind. Det handler om tanker, vi får ind, og det kommer igennem hele fordøjelsesprocessen, tankeprocessen, og at vi ligesom renser ud. Så det her yogasæt, det kan virkelig styrke dit rodchakra. Det betyder også, at du kan stå stærkt i en udfordrende tid. Og det var hele det, der var missionen med den her challenge. At i den her krisetid, vi er i lige nu, og hvem ved, hvor lang tid det varer, så har du nogle redskaber, så har du nogle ting, du kan gøre, så du ikke føler dig magtesløs, så du ikke føler, at du sidder fast, så du ikke føler, at du er stagneret, men at du føler, at du gør noget godt for dig selv og dit helbred, både kropsligt, sjæligt og mentalt, og det er det, Kundalini Yoga krigerne kan, og det er derfor, at jeg vil dele dem med dig. Så hvordan har I det? Kan I mærke noget fra i går? Og skal lige se, hvem der ser med her. Satnam Isolda, Satnam Sigrid, Anita, Tanja og Tina fra Skanderborg, dejligt, og Ulla, og Tanja fra Valby, Anna, Satnam, Nynne, hej, og Satnam til dig, og Nati, Satnam, alright, fantastisk at se jer igen. Okay, så lad os komme i gang med dagens kriya, og lad os tage, hvis der dukker noget op bagefter, nogle spørgsmål, og hvis der er noget, jeg har brug for at vide fra mig af, så har vi lidt tid bagefter. Det er tre stillinger, denne her kriya indeholder, og det er en super dejlig kriya, men inden skal vi selvfølgelig lige lave vores sworn kriya, vores daglige opvarmningsøvelse. Lisbeth, Satnam fra Frederikshund, Satnam Pia, Satnam Lisi, dejligt I ser med. Okay. Så hvis ikke du allerede gør det, så sæt dig godt til rette. Og luk øjnene en gang. Og vend opmærksomheden op til det tredje øje, så virkelig forsøg at med lukkede øjne at stadigvæk aktivt kigge op, sådan så at du drejer øjnene fysisk op ind under øjenlågen og kigger op i punktet mellem øjenbrynene, så du virkelig får fat i din synsnerve og træner den og stimulerer den hele vejen ind til centret i hjernen, til kirtlen i hjernen, hypofysen. Begynd at trække vejret langsomt og dybt ind og ud gennem næsen. Helt ned i maven. Kom til stede her i rummet nu og her. Slap af i skuldrene. Sænk dem nedad.
mens du aktivt løfter hjertet og lader hovedet komme over hjertet, hjertet over bækkenet, mens du sidder høj og rank, så energien kan flyde frit igennem din rygsøjle, frit igennem din Shushmina-kanal inde i rygsøjlen, energikanalen, den største i dit system. Gnid hænderne mod hinanden foran dit hjertecenter. Pres hænderne mod hinanden og pres ind mod brystbenet med et let tryk. Og lad os sammen, som vi sidder her, lidt over 20 mennesker samlet på live, og også alle de mennesker, der ser det senere, lad os samle gruppeenergien og sætte os ind i cirklen, hvor vi kan løfte hinanden endnu højere op end vi kan alene, hvor vi kan mærke, at når der er en, der har succes i et område af livet, så gør det også muligt for os at opnå den samme succes, hvor vi kan lære og vokse af hinanden, hvor vi kan anerkende hinanden og løfte hinanden op til helt nye højder. Tag et fuldt åndedræt, en dyb indånding. Og en udånding. Og en indånding for at tune ind. Om. Hold vejret, aktiver rodelåsen, squeeze op, endetarm, kønsorganer, navle, første, andet, tredje chakra, pres tungen op i ganen. Og hvil hænderne på knæene, hold øjnene lukket, mærk effekten af at tune ind i en energi, hvor at du er fuldstændig støttet, hvor at du kan læne dig ind i tillid. Tillid til, at du lever i et kærligt univers. Tillid til, at du får de ressourcer, du har behov for, at du tiltrækker det, du skal bruge. De rigtige mennesker kommer ind i dit liv, de rigtige idéer lander i dig, de rigtige beslutninger, og dem, som er fuldstændig i alignment med din sjæl, når du lever derfra, er livet en gave. Indånd og udånd, og kom op og sidde til svanekrigeren, til svanekrigeren på hælene. Placer hænderne ud fra hver sin knæ. Plant dem aktivt ned i jorden. Træk hagen ind til brystet. Navlen ind mod rygsøjlen. Tøm lungerne. Og kom hele vejen ned til jorden. Og løft hagen op. Svaj ryggen. Åbn hjertet. Indånd. Udånd ned.
Indånd op og udånd ned. Fortsæt i dit eget tempo og nyd denne her frigørelse af din rygsøjle, denne her undulation of the spine. Fokuser dybt i det tredje øje, afspænd ansigtet og bevæg hver en ryghvirvel. Mærk den her sensuelle energi, du åbner op for, den her flydende energi, den her nydelsesenergi, lad den fylde hele din krop. Indånd sat, udånd nam, fortsæt og mentalt vibrer sat nam for dit indre rens. Alt hvad der ikke er dig ud. Indånd op. Squeeze Mula Bandha. Første, andet, tredje chakra. Hele vejen op igennem rygsøjlen til kronen. Udånd. Rund ryggen, sunavn op mod rygsøjlen, hagen til brystet. Og indånd. Og udånd, stræk armene ned langs ned i måtten og se om du kan strække dem så langt op mod toppen af måtten, som du som dine skuldre og din ryg tillader. Lad hovedet, lad panden finde ned mod jorden. Lad håndfladerne røre hinanden, mens du ligger her, så sæt en intention for i dag, hvad du godt kunne tænke dig igennem denne her kriger at slippe denne her eliminerende kraft, vi ender arbejde med i dag. Hvad vil du gerne have for alvor ud af dit system? Det kan være en følelse af frygt. Det kan være en følelse af mistillid til universet og dine egne kræfter. Det kan være en følelse af utilstrækkelighed. Alt hvad der står i vejen for, at du kan træde ind i dit lys og skinne, lad det blive absorberet fra din pande og fra din krop ned i jorden. Bare giv det til moder jord, mens du trækker vejret langsomt og dybt.
uden at sætte hænderne i måtten og pres aktivt ned i jorden og slip alt det her gamle ud igennem din hånd, igennem din håndflade, mens du langsomt ruller op til siderne og gør klar til at komme op og stå, så vi kan starte vores kriya for fordøjelsen og for rodchakraet. Du laver lidt mere en hoftebreddes afstand på dine ben, og den første stilling går ud på, at du strækker armene ud til hver sin side, håndfladen er nedad, og se om du virkelig kan have en følelse af, at du forlænger ud igennem skuldrene, ud igennem armene, ud til hver sin side, så du bliver lang. Du strækker dig lang her, mens du gror op mod himlen, og fødderne er godt plantet i jorden. Så tager du din venstre arm og twister hele vejen ned til den højre fod, mens du strækker højre arm op aktivt mod himlen, så du mærker et twist i hele din krop. Og her trækker du vejret langsomt og dybt, mens du tæller til 10, så du bliver strækket 10 sekunder, og så kommer du op. Og så modsat, så højre hånd mod venstre fod, stræk venstre arm op, virkelig tænk hjertet op, brystet op mod himlen, og forsøg at rotere skulderen tilbage, så den ikke kommer op til øret. Igen 10 sekunder i stillingen, og så kommer du op igen. Skiftevis ned til højre og venstre. Hold 10 sekunder. Gør det i dit eget tempo. Stræk armen opad. Gør dig lang. Dybt åndedræt. Du tæller til selv 10 sekunder. Og når 10 sekunder er gået, rejser du op på en indånding og kommer ned igen på en udånding. Nu fortsætter du bevægelsen, men nu bliver du kun i 5 sekunder. Twist fra hoften. Dybeste åndedræt. Og mærk fødderne gro ned i jorden, når du rejser dig op. Og rygsøjlen blev lang og høj. Forsøg at have benene, knæene strækte. Tænk skuldrene væk fra ørerne. Halvvejs. Oh.
sekunder mere. Og nu fortsætter du bevægelsen, men nu holder du i 25 sekunder stillingen nede ved foden. Husk at trække vejret og lade det flyde ind og ud igennem dine lunger, igennem din pranakanaler. Okay, nu kommer du op, og nu skal du ned og røre foden i 2 minutter på hver side. Jeg skal nok holde øje, så kom ned til den ene side og begynd at trække vejret. Du kan eventuelt lave et mikrobøj i knæene, hvis du føler, du overstrækker dem. Du renser ud i din lever, den stimuleres. Dine nyrer stimuleres, binyrer, fordøjelsen. Og det er helt okay, hvis du begynder at ryste og svede, dit nervesystem reguleres bare til en ny vibration, en ny opgradering. Og det er derfor, vi vil lave yogaen. Det er for at styrke nervesystemet. Det er for at opgradere vores system, så det kan holde den nye virkelighed, vi er i. Vi tager den anden side. Stræk modsat hånd ned til modsat fod. Løft armen op. Stræk armen op mod himlen. Skulderen væk fra øret. Hovedet op. Kigger op mod den strakte arm. Et dybt twist. Herefter den her stilling får du lov til at ligge og slappe af. Mm.
30 sekunder mere. Træk vejret ind i udfordringen. Flot, kom hele vejen ned. Et øjeblik. Du skal slappe af. Du kan enten sidde i skrædderstilling og meditere. Lukke øjnene, eller du kan komme ned og ligge på ryggen. Og slappe helt af og lad de her ændringer integrere sig i krop, sind og sjæl. Så har vi nemlig to stillinger mere, og de er kun hver et minut. Så lad op. Du kan lægge hænderne på maven og sende varmen og helende energi til din mave. Og øve dig i at elske din mave. Inderen dybt ned i maven. Og uderen. Hvis du ligger ned, så træk knæene til brystet. Du kan lige vippe et par gange fra højre til venstre. Og herefter vippe op og ned langs rygsøjlen. Og kom så op og stå igen til den næste stilling. Igen. Armene er parallelt med jorden, håndfladerne ned, benene lidt mere end hoftebreddes afstand. Så tager du den højre arm og lader højre arm slide ned af højre ben, mens du bøjer ned til højre. Og lader venstre arm komme op mod himlen, så skulle du kunne mærke et dybt stræk i den venstre side. Og du holder bare her i 5 sekunder. Og så kommer du op og udånder til modsat side. Lad hånden slide ned ad benet og lad den anden arm vokse sig op mod himlen og stræk 5 sekunder. Kom op og skift ned. Inderen op, uderen ned. Inderen i strækket. Og uderen op. Inderen. Og uderen ned.
op. Og sidste udånd. Slide ned. Og indånd, kom op, stræk armen ud til siden, håndfladerne ned. Sidste stilling er i samme position, men nu twister du, så du twister fra højre til venstre. Du bliver oppe her og twister i hofterne, rygsøjlen, brystet, hele torso mod højre og venstre. Du skifter bare, brug din core, din mave, træk navlen ind og bevæg dig fra side til side. Sørg for ikke at sænke armene, de er på niveau med skuldrene. Godt, indånd til midten, stræk armene, gør dem lange ud til hver sin side, indånd, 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 åbn hjertet, og udånd, slap af armene, skuldrene, du kan lige ryste lidt, bounce lidt, slip spændinger. Godt, nu kommer du ned og ligge på ryggen til afslapningen, godt gået. Du har nu fuldført det her healthy bowel system, kriya. Så lad det integrere sig i dig. Lad det blive en del af dig. Og lad det transformere der, hvor det skal transformere.
Tag en dyb indånding og en udånding. Bevæg fingrene og tæerne. Stræk armene op over hovedet og stræk igennem fra top til tå. Træk knæene op til brystet. Gnid håndfladerne og fodsålerne mod hinanden. Tag fat omkring knæene, vip lidt fra højre til venstre. Masser rygsøjlen, lænden lidt. Halebenet. Og vip så langs rygsøjlen op og ned. Og vip til sidst hele vejen op og sidde. Luk øjnene. Fokuser det tredje øje. Gnid hænderne mod hinanden. Pres dem mod hinanden og pres ind mod brystbenet. May the long time sun shine upon you. All love surround you. And the pure light within you. Guide your way on. Lad os afslutte og forsegle denne her smukke energi i din aura, i dit elektromagnetiske felt. Via sat navn, et langt sat og et kort navn, en enkelt gang. Indånd til chant. Så. Hænderne op mod panden, blidt og udånd. Centrer dig selv. Træk hænderne ned foran hjertet og lad hovedet bøje i ydmyghed for hjertet. Og afslut ved at bukke for dig selv og tak dig selv. Sådan. Okay. Satnam, og tusind tak, fordi du var med til denne her klasse, fordi du gav din tid og din energi hertil. Det betyder rigtig meget, og det vil også betyde rigtig meget for dem, der er heldige at komme i kontakt med dig og din energi. Fordi det er sådan, at vi smitter, når vi træder ind i et rum, og vi har renset vores energi, vi har styrket den, vi har forløst gamle mønstre, traumer, følelser og tanker, så stråler vi bare meget mere og står mere fast i os selv. Og det kan man i denne her tid virkelig mærke. Og der er brug for, at der er så nogen som dig, der går ind i et rum og stråler og viser en form for positivitet, en form for en form for håb og tænder et håb i andre om, at det hele nok skal gå. Så tusind, tusind tak, fordi du gør en forskel via de her ting, vi laver sammen. Så skriv endelig, hvis du har nogle spørgsmål eller noget på hjertet, så kigger jeg lige her. Jeg prøvede på at se, om jeg kunne multitaske og kigge på jeres kommentarer, mens jeg underviste, men det kan jeg ikke, fordi så kan jeg ikke holde rummet. Men dejligt, Hanne, du skriver, du tager det på replay, det er så fint. Og Tina mærker, jeg mærker en forskel i min krop her de sidste par dage, og det eneste jeg har ændret er jo, at jeg er begyndt at lave kundalini yoga med jer. Wow, hvor er det dejligt. Og det selvfølgelig, det gør så meget, at i gåseøjne bare lave lidt yoga, fordi det påvirker ikke bare din krop, men hele dit liv. Det er sådan, yoga virker. Så tak for den kommentar. Det er så dejligt at høre. Og Cornelia, du lyttede med fra bilen. Dejligt. Jeg er glad for, at du laver øvelserne senere, at du ikke laver dem i bilen. Godt, godt, godt. Så er alt godt.
Og så skriver du, er så stolt af, at det netop er dig, Nicoline, der er min lærermester. Tak. Tak, Cornelia. Jeg er så glad for at have dig med på Essens Yoga-uddannelsen. Det er en fornøjelse. Jeg elsker at være i rum med jer. Maria skriver, vi er 23 sjæle, der er med herinde og holde energien fantastisk. Så dejligt. Tina skriver, det var dejligt med... Det var en dejlig stund på min yogamåtte sammen med jer i dag. Ja, det var så. Det var skønt. Og Isolda skriver satnam, og tak for dig igen, igen og igen. Selv tak, Isolda. Dejligt, du er med igen og igen og igen og igen. Det er så dejligt. Sigrid skriver satnam, så velsignet. Tusind tak, krammer. Krammer tilbage til dig, Sigrid. Og Mette skriver satnam, mange tak. Selv tak, Mette. Og Ulla, og selv tak til dig, og Tanja, og selv tak til dig, skriver endnu en skøn dag, ja lige præcis. Anita skriver, wow, i dag føler jeg mig stærk i øvelserne, jeg er begyndt at meditere hver morgen. Ej, hvor er det dejligt, Anita. Sådan. Og det der er så fedt, når vi har andre former for meditationspraksiser, mantraer, pranayamaer, det her gør, som vi laver her sammen, det gør, at de ting, du laver af meditationer, af mantra, pranayama eller hvad du end gør, de penetrerer dybere, de virker dybere, fordi det er det, yogaen kan. Den kan sørge for, at vi rent faktisk kan holde den transformation, vi skaber, når vi mediterer i længere tid. Så det hjælper os så meget. Det er det vildeste kvantespring, du kan gøre, når du tilføjer 30-45 minutters daglig kriya-yoga, kundalini-yoga. Min computer har ikke så meget strøm på, så det er derfor, hvis den går ud, så er det altså ikke fordi, jeg bare